Vargas med en god bold. Det er også godt slået. 1-0 til Betis efter 10 minutter. Og det er selvfølgelig Rubén Castro, der scorer. Hvem ellers? 13. sæsonmål af goalgetteren, der står der, hvor han altid står det rigtige sted. Fremragende frispark slået af Vargas. Ingen markeringer modsat. Og han er ikke offside. Jeg tror, der var fløjtet for offside, hvis Fabian var gået efter bolden. Og ikke offside på Rubén Castro. Ting fra Muson, der har været rigtig god i starten, og så 2-0 til Betis. Fantastisk start på kampen med dem, og det er mand, der havde en assist for 10 minutter siden, der nu scorer. Germán Pesela. Kanonstart af Sevilla-mandskabet, scorer sit andet sæsonmål. Pesela, den tidligere River Plate forsvarsspiller. Muson, der er fuldstændig tørre. Javi Lopez. Og ikke nogen offside. Og der kommer han bare braven ind i bolden. Nyd igen. Muson, der gør, hvad der passer ham. Og så kommer løbet fra Pesela, der scorer. Uden chance for Pau Lopez. Overrasket 2-0. Godt hug. En kanonkasse af Juan Vargas. Varve har. Han har et af de tungeste spark i La Liga. Det viser han her. Smadrer simpelthen bolden op i den nærmeste krog. Kanonmål og lukker altså også opgøret her i Barcelona. 3-0 til Betis over Espanyol. Hvilken kasse. Han blev bænket i starten af Pepe Mel, fordi han ikke er vant til at spille bare i en 4-4-2. Kom vi fra 3-5-2 i Fiorentina. Men spark til leder, det kan han, og det viser han her.